Webprint. Webprint kan foretages fra din egen maskine eller andre maskiner, uden at der er installeret nogen printerdriver. Gå ind på adressen 10 30 0 40 72 90 og klik på Webprint. Nu kan du uploade en fil fra din computer og printe den ud. Der er begrænsninger på, hvilke filer du kan printe ud på den her måde. Du kan printe Word-filer ud, du kan printe OpenOffice-filer ud, og du kan printe PDF-filer ud. Det vil sige, at du kan for eksempel ikke printe direkte ud fra Maple, så skal du først gemme dit resultat som en PDF-fil. Jeg vælger en fil, en Word-fil, og åbner den, og klikker på næste. Her kan jeg så se, at jeg tidligere har printet ud, og så kommer den og spørger mig, hvor jeg vil have printet ud, og jeg vælger kopimaskinen i C10, og kan nu se, at mit printjob er sendt til printeren i C10. Jeg kan lige klikke på opdater, og kan så se, at den allerede er printet.